Og jeg råbte bare bitch efter hende på vej ud, og var helt fremme. Det er Maria fra Odense. Hej Maria fra Odense. Hvad er det, du har smidt penge i? Ja, men jeg var jo så from og frejdig og redde en kat fra sådan et sted, hvor jeg arbejdede. Så begyndte han at blive tynd. Så tænkte jeg, at jeg tager ham til dyrlægen, ikke? Og jeg rendte rundt og ledte efter ham. Der er flere timer, så kørte jeg ind til min dyrlæge for at finde burtingen. Så er det mindst, at jeg hentede det bur der, så kom tilbage. Ja. Da jeg så kommer ind til dyrlægen, så står der et andet kvindemenneske med min kat i et bur derinde. Og så står hun der, ja, ejeren er jo bare så dum og ba-ba-ba, og du passer ikke sit kat ordentligt, og wah-wah, så sagde jeg, satan, står du der med min kat? Og hun var bare sådan, ja, du der er en kælling, når du ikke passer dit dyr ordentligt. Og jeg var sådan, du kan kraft det, hvis ikke næsen nu er andre folk sager. Og så endte jeg med, at hun røg ud af butikken, og jeg råbte bare bitch efter hende på vej ud, og var helt fremme. Så blev den undersøgt og får konstateret diabetes. Det kører helvede til med de blodsukker. De drøner op og ned, men så får jeg noget andet, noget der hedder Lantus, som gør, at der kommer bare styr på det her. Men så det er en morgen der, hvor jeg kører efter morgenbrød, og jeg kigger og siger, hvad fanden tager vi hen, altså? Og så kører jeg op efter morgenbrød, og kommer tilbage, så opdager jeg, at der ligger en byt ude på vejen. Jeg drøner ud. Det er Charlie, men det vil sige, at det er Charlie ude over en 4-5 meter. Der er blandt andet en hoved med en arm og en tarmsystem. Og så ligger der bare pelsklumper og pisselort overalt. Og så går vi ud med kost og skovler og fejrer og skovler og fejrer over sådan 4-5 meter. Og du ved, at være nærmest overfaldt i bilister, der kommer og gør, kan I ikke se, vi er gange, det er jo vigtigt her, da. Og så får vi fejret det hele sammen i en podcast, som så drypper, når man går med den. Det er ret ubehageligt, faktisk. Helt ærligt. Jeg har brugt den til 20.000 kroner for at holde den knejt i liv. Og så jeg har bare kørt ned en fucking lastbil. Jeg er så træt af det. Jeg er stadig klar over det. Altså, hvad fanden er det for noget? P3.